og velkommen til denne nye video af Elastikklap part 2. Og hvis I ikke har allerede set den, så gå ind og se vores fine bosslet. Janice, den er virkelig god. Den er vi lige blevet færdige med, og den er virkelig god. Så jeg vil stærkt anbefale at gå ind og se den. Men nok det, i dag er det Elastikklap part 2. Sidst startede du, så synes I ikke også, det er før jeg starter den her gang? Jo. Godt. Au. Hvad er min mors fulde navn? Leila. Har hun et mellemnavn? Leila Hansen. Rigtigt. Ja. Okay. Hvad er min fars fulde navn? Nej, Flemming. Oj, hans fulde navn. Flemming Hansen. Hvor er det forkert? Forkert. Han har et mellemnavn. Godt, så er det dig. Det bliver ved med at gå rundt, det der. Okay. Hvad hedder Amalies, min lille søsters kanin? Var det ikke den, der var død, og så fik hun den nye? Jo, den nye. Hvad hedder den? Jeg husker, den hedder Felix, men det var ikke det så. Jeg kan huske, om det er den nye, eller den gamle, der hedder Aya. Jeg siger Aya. Ja, den hedder Bruno. Au! Det brænder mere end sidste gang. Au! Hedder den Bruno? Ja. Godt. Hedder den sidste ikke Aya? Det er hesten. Ja. Det er hesten. Oh my god. Hvorfor skændte jeg ikke med dig? Hvad hedder min yndlings sodavand? Cola hvad? Zero Light eller bare Cola? Nej, det er ikke light! Det er ikke light. Rolig. Zero. Det er forkert. Hvad var det? Det var Sprite Zero. Sprite Zero. Nå. Ja, okay. Langt fra. Det var ikke en cola. Jeg sagde også bare sodavand. Ja, det ved jeg. Og hvad hedder vores føl? Jeg ved ikke engang, hvor jeg giver den et navn. Marcus Junior? Nej, ikke. Amalie Junior. Det var så langt ud. Godt så. Meget vel. Ja. Hvad hed mine to penge? Oh my god! Lige som pluskevort, jeg ved det jo ikke. Men du skal lige se, hvad jeg skal sige. Hvornår stod? Det var forkert. Jeg ved, at det i hvert fald ikke var rigtigt, men jeg kan kun huske den ene. Og den anden hed, det var en pisse irriterende en, der var mega hurtig, og slet ikke helt. Jamen hvad?
Magnus Junior. Okay. Magnus Junior. Mit endelige svar. Det gjorde ikke ondt. Så bruger jeg lige en lille. Nej! Det gjorde ondt. Den hed Boble. Boble. Det var sådan en lille minifisk. Og Og den blev et af de store fisk. Grusom død. Og tak fordi I gad se med. Eller hvad? Er det sådan? Nej. Så er det tak fordi I gad se med. Nej, okay, nu tager vi den her. Nu klipper lige. Tak fordi I gad se med på den her challenge. Jeg håber I kunne nyde den, og jeg håber I gider gå ind og klikke på Beatbox challenge, fordi den er rigtig, rigtig god. Og det sidste jeg vil sige, det er husk at like og subscribe og kommentere.